Altså hvis du har noget data, det giver noget viden, og viden giver noget værdi. Den kæde er enormt vigtig at huske, fordi hvis du har forkerte data, så får du forkert viden, og så får du taget nogle forkerte beslutninger, det vil sige, så får du ikke den værdi ud af de data, som du egentlig skulle have haft. Det gælder alle virksomheder, så det kan have stærke økonomiske negative konsekvenser. Jeg har arbejdet i minefeltet mellem data og finans i rigtig mange år. Det kan sædvanligvis være en udfordring, at man er i den ene lejr og ikke forstår, hvad den anden lejr efterspørger, og omvendt, når man så leverer noget, så forstår den anden lejr ikke, hvorfor man har fået leveret det, man nu får leveret. Kravene er blevet højere. Vi har fået GDPR-krav for eksempel, vi har fået lovgivningskrav, den finansielle sektor er stillet over for store datakrav for at opfylde blandt andet Basel-regler og Solvency II-regler. Så den vej igennem kommer der større og større krav, og jeg forventer, at de bliver endnu større. Typisk ikke særlig bevidste. Man er typisk bevidst om, at man har nogle udfordringer med data, men dels så kan det være svært at overskue, hvordan man får løst de her, og endelig når man så måske får løst nogle af problemerne, så opstår der nye problemer, som er en følgevirkning af det. Så det her med at få bygget en organisation, som kan håndtere det her, det er typisk nyt for virksomhederne. Data Governance-organisationen bygger på de medarbejdere, der er der i forvejen, og al deres ekspertise og deres viden om virksomheden og dens processer. Der er forskellige roller i sådan en organisation, og få dem besat med de rigtige mennesker, det er faktisk et af hovedpunkterne i sådan en proces. Typisk vil det jo være sådan, at hvis en virksomhed går gennem en change af en eller anden art, så vil du også have change i data. Der er det Data Governance-organisationens opgave, at den sørger for, at den information gerne skulle være gået i forvejen, før man laver changen. Det typiske problem er oftest, at finance lige pludselig ikke får de data, de plejer at få. De får dem igen på en anden måde, eller de får dem slet ikke. Og det sker selvfølgelig oftest lige inden man skal aflevere et månedsregnskab eller et halvårsregnskab. Jamen det er rigtigt. Jeg har jo simpelthen tænkt igennem, hvad er det for nogle processer, man skal, hvis man starter helt fra scratch af, og vil lave en helt governance-organisation, hvad er det så, man skal igennem? Eller hvis det er enkelte dele, man ligesom har taget ud og siger, vi vil gerne gå ind og forbedre noget på data analytics for eksempel, eller det er noget med GDPR, vi har noget med at gøre. Hvad er det så for en række steps, vi skal igennem, før vi ligesom kan se, at vi når frem til noget, der er brugbart? Jamen IP-team vil jo ofte være inde i en change af en eller anden art, og den change vil jo så også medføre nogle ændringer i data, og der vil jeg også kunne gå ind i organisationen og så sige, jamen I skal være opmærksom på, at der sker det og det, og rådgive om, hvordan man så overkommer de her udfordringer med ændringer i data. Jeg vil også kunne gå ind og rådgive om, hvordan man får løst de her opgaver, i og med at jeg selv har siddet i situationen og skulle leve med de løsninger, som vi opfandt. Så ved jeg, hvad der gør ondt og hvad der ikke gør ondt. Hvordan man kan ligesom få gjort tingene på en pragmatisk måde, samtidig med at det virker.